Vi er nået til oktober nu, og oktober den er jo berømt med, eller kendt for at have storme. Sidste år var det godt nok i november, vi havde en kraftig storm. Helt nøjagtigt den 29. november var der en storm her i området, hvor jeg bor klokken 9. Og det væltede forskellige drivhus rundt omkring, men der var også nogle store træer, der væltede. Og en af mine store fyrretræer, den er her. Det vi skal vise i dag, det er, hvordan man får roden op af sådan en, og det hjælper min nabo mig med. Og når vi får den op, så trækker vi den store op, som ligger herovre, eller som står heroppe ved siden af, og som egentlig har samme størrelse som den, der er væltet. Og jeg har Willy, som sagt, som er min nabo, med til at hjælpe med det her. Han har nemlig udstyret. Og hvad er det, vi ruller ud nu, Willy? Det er sådan en vejer, der sidder i sådan en træktalje. En træktalje, okay. Som kan trække sådan et par tons. Og Willy, det du har gjort nu her, det er, at du spiller simpelthen sådan en vejer rundt om den her. Ja, træstukken, ja. Ja, og nu regner du ikke med, at den glider op? Nej, jeg har lige banket en stor søm i for en sikkerhed, så okay. den glider af. Okay. Så det tror jeg ikke, den gør. Fint. Og så sætter vi krogen på her. Ja. Sådan. Så nu handler det bare om at trække, altså. Nu er det bare ro. Og herovre i den anden ende, der har du så bundet en vejer til træ. Ja, men træet herovre. Ja. Som er bundet til dit fyrretræ, eller tudertræ er det. Tudertræ, ja. Og fidusen, den består nu i, at det er det der vil rykkes op, og ikke det her rykkes op. Det skulle det gerne være. Ja. Godt. Og så er det bare med at stå og pumpe stille og roligt. Ja. Så man skal ikke engang bruge nogle kræfter til det. Ikke endnu i hvert fald. Nej. Spændende. Og så blev der trukket godt i jorden. Jeg kan se, at man skal passe lidt på den her vejer, fordi den kan jo lige springe, og så får man den op i hovedet. Men den begynder at rykke nu i hvert fald. Ups. Der røg vejeren, ja. Sådan. Ja. Den giver sig. Men jo, den kommer. Er det hårdt? Hårdt at pumpe? Skal jeg over at pumpe? Ja, du kan lige hårdt hjælp her. Ja. 2 gange bedre end en. 2 gange bedre end en. Du kan begynde at give sig. Så, nu kommer den. Nu bliver det lettere. Ja. Sådan, så har vi sådan set roden op. Den laver et ordentligt krat. Nu skal vi bare lige have den trukket lidt væk, så vi får det sidste med. Der er lige noget, der hænger ved. Det kan jeg lige et ordentligt tryk. Rodtransporten. Det er den store tandoperation her. Hvad hedder kindtænden, man rykker ud her? Eller visdomstænden, det er ved gammel træer. Det er 30 år, ja. Det er en ordentlig tand her. Den har lige nogle siderødder, der går ud her. Det er dem, der ligesom binder.
Men den kommer fint, altså. Du skal have den lidt længere ud nu. Skal vi have noget hjælp herovre? Det er faktisk hårdt. Ja, altså vi er jo heller ikke unge mere, Willy. Det er det, der er galt. Det er det, der er galt, ja. Selvom vi kan meget mere end de unge, så er vi jo ikke unge. Det er 2 mænd, så går den lige. Ja, det er ligesom temper. Den vil være fri. Ja, den mangler lidt nu, tror jeg. Den har lige fat i roden der, men den kan man jo hugge over med en øks. Ja. Jamen altså, det tror jeg på alle år. Sådan, så prøver vi at tage det lidt mindre træ her, og der lader vi være med at fælde det, fordi så har vi jo vægten fra selve træet, som er med til at trække det ned. Sådan. Inden den sker. Nu kan man da høre den. Kan man da høre, der sker noget. Så har vi savet noget af toppen af, så vi kan se, om vi kan få den her. Nu er den jo væltet, så den tynger ikke mere. Men den har sådan en meget speciel stamme rod, som går lidt skævt. Så nu prøver vi lige at trække lidt den anden vej, og vi har fyldt lidt vand ned i hullet også. Så jeg satte den på. Så den giver sig i hvert fald. Ja, jeg kommer over og hjælper med at trække, fordi jeg kan se, at det er hårdt arbejde, det her. Ja. Yep. Ups. Jeps. Så. Det var en lille en, men den var faktisk sejren, den stod. Nå, Willy, det var jo en sej omgang. 3 styks har jeg fået op. Og de 2 af dem, det gik jo rimelig godt. Men den her, den var lidt træls. Det var lidt drilsk. Det var meget træls. Og den her tykke rødder langt ned i jorden. Og dem var vi nødt til lige at grave lidt fri og save op. Men så kom den også op. Så nu er den oppe og klar til at blive skåret af. Fidusen med at trække det, man går lidt op ad stammen, fordi den skal kunne vippes ned, ikke? Lige nøjagtigt, ja. Er det ikke sådan, det er? Jo, det giver de fleste kræfter. Der skal kræfter til. Ja, der er mange kræfter til. Ja. Og sådan en talje kan man leje på et byggemarked formentlig, ja. Formodentlig. Ja. Eller en Så entreprenør måske, ja. Så hvis man har problemer med at få sin rød op, så er det bare at gå i gang. Ja, det er ikke så svært. Supert. Godt, men nu blev det i hvert fald ikke væltet af nogle orkaner dem her. Nej, i hvert fald. Vi skal så plante nogle nye, og de er ikke så store, så de skal nok få lov til at etablere sig. De er klare. Ja. Willy, det var dejligt, at du ville vise os det her, og tusind tak for hjælpen. Velbekomme. Det var lækkert. Tak. Ja, tak.